Levende eventyr og fantasi præsenterer Frihedens Lænker. En LEF-podcast med Linda Udby som Irene Schneppe og Pia Basbal som Hanna Markatze. Der advarer som stærke og voldsomme scener i denne podcast. Den nye fange Frederik slår onkel Farman i ansigtet med en knytnæve, hvilket tvinger Irene, Hanna, Anselm og Abeline til at tæve Frederik med stokke for selv at undgå straf. Tilbage i teltet hører de et fly lande tæt ved hegnet, og det inspirerer dem til en desperat plan om flugt. Irene og Hanna skaffer en stoltrudstang for systuen, mens Anselm finder andre fornødenheder på værkstedet. Og senere på aftenen lister de sig ud af teltet og betror sig til Lille Drøm, som lover at hjælpe med flugten. Episode 5. I går tilbage til teltet sammen, og da I træder ind, ser I Abeline. Hun er kommet tilbage. Øj, Abeline, har du... Hun sidder sammenkrøbet og gnider sine lemmer for at få varmen. Det var så koldt i dag, siger hun med en stemme, der ryster af kulde. Jeg tror ikke, jeg kan løbe nogen steder. Jamen, det kommer du til. Vi tager nogle sovetæpper og lægger om hende, og så... Ja. Sætter os tæpper op i hende. Knubber hende varm, så hurtigt vi kan. I pakker hende ind i jeres tæpper og knubber hendes arme og ben, indtil hun begynder at få farven tilbage i ansigtet. Det varmer. Tak. Det var rigtig rart, siger hun, lettet over at kunne mærke varmen vende tilbage i sin krop. Efter vi havde vasket op, så skulle vi skrabe madtruen rene. Nej. Og især i frostvejr. Det er det værste. Fingre også helt blå. Ja, nu skal du bare lige sidde med alle de her tæpper om os. Det er nu, det er i aften. Har du fået fat i noget? Ja, jeg var heldig. Hun tager 4 dåser pasta fra Hamsun, der lugter fabrikkerne frem. Okay. Ej, godt, Abeline. Godt gået. Kan vi slå mig ihjel, hvis de finder ud af, at jeg har taget? Det er det samme med os andre. Vi har stjålet alt muligt, som vi ikke kommer til at overleve. Det er nu. Det er alt eller intet. Det er også fint, for det motiverer os til at komme afsted. Præcis. Og du er med på planen, Abeline? Jeg er med. Jeg kan godt. Godt. Godt, siger han selv. Vi venter til over midnat. Ja. På det tidspunkt sover alle fangerne. Og så er der kun soldaterne i vagtårnene at tage sig jagt for. Ja, det. Vi skal være opmærksomme på projektørerne. Som I ved, så bruger tårnvagterne til at se, om der foregår noget hernede mellem teltene. Ja. Dem skal vi undgå. Derfor lister jeg først ud. Og når lyskejlen fra projektørerne er gledet forbi, giver jeg tegn. Ja. Når I kommer ud, skal I følge mig, så vi undgår lyset. Ja. Vi bliver nødt til at kravle gennem sneen, helt hen til hegnet. Ingen må sige noget. Ikke den mindste lyd. Når vi først er fremme ved hegnet, så ligger vi på et åbent område. Hvis de lyser i den retning, kan I ikke undgå at se os. Ja. Derfor forsøger vi at gemme os i sneen så godt som muligt, mens jeg klipper hul i hegnet. Så snart der er hul, så løber vi. Men spørgsmålet er, om vi kan hvile os lidt på skift nu, så... Det kan godt være, at det er en god idé. Der er en af os, der ikke skal sove, fordi hvis vi så sover, så... Er det det? Så vågner vi først i morgen. Okay. Det går ikke. Hvem skal det være? Jamen, jeg kan godt starte med at holde mig vågen. Hvis der er noget, der er vågen, så slukker jeg lige øjnene et øjeblik. Ja, og så vil jeg gerne. Okay. Så drøm for spektrum, ikke? Ja. Men du skal æde dig med vågen, når jeg så ruskriller. Skal nok. Så lægger I jer ned i jeres køjer. Det samme gør Abeline og Anselm. Hanna, du holder dig vågen, mens du, Irene, forsøger at finde ro. Men selvom du lukker øjnene, kan du ikke undgå at mærke spændingen i kroppen. Tankerne kører rundt, og bekymringerne over, hvordan flugten vil gå, holder dig vågen. Så jeg går lidt rundt, fordi jeg skal ikke eller sidde op eller sådan noget. Jeg skal ikke pludselig falde i søvn. Jeg kan alligevel ikke sove, altså vil du prøve, eller? Til sidst giver du op. Sætter dig op i køjen og visker forsigtigt til Hanna. Et sted i det fjerne, kan I høre ro. Er vagter eller er fanger? Det er både fanger og vagter, der råber. Ja, det er sikkert nogle nye, der får tæsk. Spektaklet var en halv time, så dør det. På det tidspunkt kan I både høre og mærke, hvordan stormen fra nord nærmer sig lejren. Teltene er begyndt at ruske mere, og vinden suser voldsommere gennem natten. Og så var ufuld i maven, jeg kan ikke hjælpe det. Bare det nu går. Ja. Okay, jeg kan ikke sove. Nogen skal jo være de første, der klarer det. Ja. Vi skal nok klare det, siger Anselm, der også er vågen, og prøver at give jer mod. Tiden synes sig så stille i kulden. Minutterne slæber sig afsted. Og som klokken nærmer sig midnat, tør ingen af jer sige noget. Stilheden er ledet med frygt for at blive opdaget. Og så endelig, da klokken er 00:30, sniger Anselm sig ud af teltets bagende. I stiller jer klar,
holder vejret og venter på en signal til at følge efter ham. Vi står samlet ved teltåbningen, stiger ud i mørket og ser Ansel liste sig forbi ned mod teltet, der står bag jeres. Jeg er så nervøs. Og lige holder hinanden i hånden, ikke? Da han når frem, ser han sig omkring, før han giver jer tegn til at følge efter. Okay. Okay. Abeline. I nikker til hinanden og sender Abeline afsted først. Og I ser med lettelse, at hun når sikkert frem til Ansel. Så sniger vi. Men lige som I selv skal til at følge efter, hører I en lyd i den anden ende af teltet. Teltduen bliver brutalt sået op, og en soldat træder ind. I genkender ham straks. Nej. Den samme soldat, I flere gange har stødt på, og som hentede Abeline i går nat. Hans hensynsløse smil får blodet til at fryse i jeres år. Det var lige en af jer to, jeg kom efter, siger han koldt. Skal jeg vælge, eller vælge selv? Kan jeg nu at trække kniven og prøve at stikke efter? Hvis jeg ser, hun reagerer på sådan noget, så er det bare nu. Men før han kan nå at gøre noget, reagerer du instinktivt, Irene. Ja. Du kaster dig over med den hjemmelavede kniv i hånden. Han er straks ved din side, ja. Og sammen angriber I ham brutalt. Jeg prøver at gå efter hals. Fysik 24. Dobbelt 6. Dobbelt 5, du. Sådan. I et afsindigt heldigt øjeblik rammer jeres knive præcist, og de skærer dybt i hans hals, før han kan nå at råbe op. Blodet strømmer ud, og soldaten falder øjeblikkeligt død om på jorden. Vi sniger efter. Der er ingen tid at spille. I venter ikke til kun længere. Så snart han er død, sniger jeg ud af teltet og ned til Ansel og Abeline, der venter på jer i mørket. Flugten er i gang. Der er ingen vej tilbage. Snil 17. Ja, 17. Ja, vi er på 15, der skal bruges den der. I sniger jer frem gennem mørket med vinden fra nattestormen susende omkring jer. I følger tæt efter Anselen. Bevæger jeg lydløst fra telt til telt. Jeres fødder glider forsigtigt gennem sneen. Kulden bider i jeres hud, men I ignorerer det. Fokuserer kun på at holde jer skjult og bevæger jer fremad, uden at blive opdaget af soldaterne i vagtårnene. Fysik 14 eller mest en helbred. Ja, ja, ja. Pludselig skærer en lyskejl igennem mørket og bevæger sig hurtigt hen imod jer. Snille 16. Ja, fandme ja. Ja, præcis. Yes. Lige på. I handler instinktivt og kaster jer ind bag telt lige i tide til at undgå at blive opdaget. I holder vejret, lytter til stormens brøl, mens lyset glider hen over jeres skjulested. Det føles som en evighed, men så bevæger lyskejlen sig videre, og I kan trække vejret igen. Okay. Med hjerterne bankende i brystet følger I Ansel videre. Altid et skridt lige bag ham, indtil I når frem til hegnet. Det her er et åbent område, og har ingen steder at gemme sig, hvis lyskejlen kommer tilbage. Hanna, du rækker Anselm den hjemmelavede tang, og hans hænder skælver let af kulde og adrenalin. Han tager tangen, og I ser, hvordan han begynder at klippe i hegnet, metal mod metal, næsten uhørligt i stormens larm. I holder øje med lyskejlerne og venter. Spændingen hænger tykt i luften. Ja. I står tæt sammen. Sneen bider i jeres ansigter, mens I venter på, at Anselm skal klippe hegnet op. Vinden vivler snefnug i en vild dans omkring jer, og I kan knap se noget for stormen. Jeres blik glider konstant rundt i mørket og søger efter tegn på bevægelse. Især vagtårnene holder I øje med, hvor I lige kan ane de mørke skikkelser af vagterne, der styrer de forbandede projektører. De skarpe lyskejler skærer gennem mørket, og hver gang de kommer tæt på, holder I vejret, som om det kunne gøre jer usynlige. Endelig hører I Ansel hviske. Jeg er igennem. Men netop som han siger det, glider en lyskejle direkte hen over jer. Ned under sneen. I reagerer lynhurtigt, kaster jer ned i sneen og forsøger at dække jer så godt som muligt. Snillet ned. 16, jo, det er kun én. Jeg skal bruge to. Sneen skærer mod jeres ansigter, men I tør knap nok at trække vejret. Men Abeline er for langsom. Nej. Og et øjeblik blev fanget i projektørens lys. Lille drøm, det nu. I samme øjeblik begynder alarmen at hyle. Panikken spreder sig i jeres kroppe, men I tvinger jer selv til at holde fokus. Okay, så må vi løbe. I kryber ned på alle fire for at komme gennem hullet, men hver bevægelse er tung og besværlig i den iskolde sne. Fysik 17 eller misten helbred. Ja, den er fin. Heldigvis vant til smerten. Hegnet er koldt mod jeres gennemblødte tøj, og I må være forsigtige for ikke at hænge fast og forsinke flugten. Stille 16. Det er meget. Ja. Vi er på 15, det er fandme. Nå, du må miste en kraft. Da I endelig kommer ud på den anden side, er det som om en verden åbner sig op foran jer. Men der er ingen tid til at nyde det. Løb! Råber Ansel og sætter i spurt. Okay, vi rejser os op og spiller. I sætter i fuld sprint hen over sneen, mens kuglerne fra maskingeværene i vagtårnene regner ned omkring jer. Sneen sprøjter op under jeres fødder, men I løber for jeres liv med håbet om frihed som den eneste drivkraft. Snille 15 eller få en livsskade. Ja, hold du sidst. Sådan. 16, snille 16. Sådan. I spurter gennem den tætte sne og iskolde vind, men stormen rusker i jer fra alle sider. Sneen når jeg næsten til knæene, og hver skridt føles som en kamp.
Og selvom flyet kun står 30 meter væk, føles det som en evighed at nå derhen. I kan høre jeres egne anstrengte åndedræt, vinden der pisker mod jeres ansigter, og de fjerne lyde af maskingeværer og råb på vagtårnet. Så hører I soldater, der trænger sig frem bag jer nær hegnet. De har fået på. I kaster et hurtigt blik bagud og ser soldaterne komme løbende, meget hurtigere end I selv kan bevæge jer gennem sneen. Panikken stiger i jer, da I ser, hvor hurtigt de nærmer sig. I løber alt, hvad I kan, men de er kun få meter bag jer, da I hører lyden af skud. I forbereder jer på det værste, men så sker der noget uventet. Skuden rammer ikke. De skyder på hinanden! Udbryder Anton forvirret, men med et glimt af håb i stemmen. Super! Vi skal løbe! Super! Løb. Med fornyet energi og et strejf af håb fortsætter jeres desperate løb mod flyet. Hey, her er der opstået en kamp mellem soldaterne. Det giver jer noget tid, og I kan næsten mærke friheden inden for rækkevidde. Hvert skridt fremad føles som en sejr, og endelig når I frem til flyet. Anton griber fat i døren, men den er låst, og han kan ikke få den op. Hanna! Kan du? Jeg prøver. Anselm trænger sig bort, så du vil komme til. Kom nu. Teknologi 10. Dobbelt. Nej. Jeg kan det ikke. Mine fingre er frosne. Prøv den anden side. Det tager for lang tid, råber Anselm. Tag den anden. Han peger længere ned ad flyet. Der er en dør længere bagved. I springer gennem sneen ned til den bagerste dør. Med frosne og desperate fingre begynder du at cirkle låsen op. Kom nu. Hvis du prøver. Helvede. Teknologi 12. 12. Det vil sige, at jeg skal bare bruge én kraft. Så klarer den. Det ser ud til, at soldaterne har fået styr på situationen. Nu er de igen på vej ned mod jer, og de begynder at skyde. Men netop som skuddene pifter omkring jer, får du åbnet døren, og I vælter ind i flyet. Er Abeline med os? Abeline har svært ved at komme op, så du hjælper hende og trækker hende med ind for i varmen. Anton tyver ikke. Han smækker døren i og springer gennem flyet frem til førerkabinen. Jamen, jeg løber med op i cockpitter. Ja. Hold for fat i Lille Drøm. Se om Lille Drøm. Hold øje med det. Ja, jeg kigger ud af vinduet. Lille Drøm, nu er vi her. Kom. Du kigger ud af vinduet og kan se soldaterne nærme sig flyet. Men der er intet spor, Lille Drøm. Ude i førerkabinen sætter Anselm og Hanna sig i sæderne og stiger på kontrolpanelerne. Det må være denne her, siger Anselm og drejer tændingsnøglen til startsposition. Ja. Med det samme kan I høre motorerne komme brummende til live. I må ikke let, I skal vente. På hvad? Spørger Abeline, der står ved siden af dig, Irene. Vi bliver nødt til at vente. Der fik dem til at skyde på hinanden. Vi kan ikke vente nu. Vent. Ja, men vi bliver vendt. Vi er alle fire ombord. Vi må afsted nu. Der mangler en. Hvem mangler? Spørger Abeline. Det er svært at forklare. Den eneste grund til, at de skød på hinanden og gjorde, at vi kunne komme væk, det er den, der mangler. Ja, den mangler. Og hvem i Monikias navn er det? Det er en ånd. Det er en ånd. En ånd? Vi kan ikke sidde her og vente på en ånd. Det kan vi blive nødt til. Er det gået fuldstændig fra forstanden? Anselm stiger målløs på dig. Han er og ryster på hovedet. Udenfor er soldaterne nået flyet og er ved at omringe det. Anselm ringer ud efter kontrolstang og forsøger at bruge pedalerne til at styre flyets hjul. Vi bliver nødt til at vente. Hold ham, Hanna. Men du tager fat i ham og forsøger at holde ham, så han ikke kan nå. Styrke 12. Okay, klar med 8. Og må jeg ikke flyve? Vi bliver nødt til at vente. Soldaterne har altså omringet os. Snart vil de også komme herind. Ja. Så er det hele jo forgæves. Den eneste grund til, at vi har overlevet det er på grund af den ånd. Jamen, vi bliver nødt til at vente. Kom nu, Lille Drøm. Den er lige på trapperne. Flyet er omringet, og nu begynder soldaterne at hamre løs på dørene. Jeg går i gang med at synge vuggevisen. Hvis jeg hører det, så synger jeg med. Abeline stiger målløs på jer og ryster på. Hvorfor synger I en vuggevise nu? Bare syng med. Nu, syng med. I er blevet helt underlige. Jeg kan slet ikke genkende jer. Bare syng med. Syng nu bare med, så går det hurtigere. Kom nu, Abeline. Irene, du fanger Abelines blik, og I stiger hinanden i øjnene nogle sekunder. Karismen. Ja. Jeg har jo altid kunnet stole på hende, siger hun, og begynder langsomt at nynne med. De bryder gennem døren om lidt. Røler Anselm, og I kan se, at han har ret. Flere mekaniske dele er allerede rystet af døren. Kom nu, Lille Drøm. Mokultisme 12. Ja. I knipper øjnene sammen og stiger ud af vinduet, hvor soldaterne står og venter på, at dørene bliver brudt op. Og da bemærker I en lille prik af lys, der pludselig dukker op fra en død soldats krop ude i sneen. Lyset hæver sig hurtigt fra jorden, svævende i en lille bue 10 meter op i luften, og pludselig blusser den op i et gigantisk lysglimt, der forvandler natten til dag i et kort øjeblik. Det intense lys blænder soldaterne, der straks må standse deres foretagende, forvirrede og desorienterede. Nu, der kommer den, der kommer den. Kom nu. Hvad er det? Spørger Abeline næsten viskende med øjne, der stiger i vandtruen. Det er ånden. Vi skal have den med. Lyset svinder bort, som om det suges tilbage i den lysende prik, der derefter svæver mod flyet. Den passerer lydløst gennem flyets ydre væg og forsvinder sporløst. Må jeg flyve nu? Ja, flyver. Anselm trækker i kontrolstangen og bruger pedalerne, så flyet sætter sig i bevægelse. I må lige hjælpe mig her. Ja. Hvor er altimeteret? Se lige brændstofsmåleren efter. Hvor er APM-måleren? Jeg hjælper ham, hvis jeg kan. Teknologi eller sanse 15.
15. Sanse 16. I finder alt, hvad han spørger efter, mens farten på flyet tager til. Det rumler godt over den ujævne sne, men så reagerer soldaterne, og I hører skuddene hamre mod flyets krop. Så trækker ansat i kontrolstakken for at justere flyets vinkel. Hvorpå han trækker gashåndtaget tilbage, så propelmotoren er for fuld gas. Luften presser sig ind under vingerne, og pludselig letter I fra jorden. Du er bare afsted. Anselm kæmper med kontrolpanelet. Hans ansigt er anspændt, men med en sidste justering får han rettet flymaskinen op og sætter kursen mod øst. I mærker et sug i maven, da flyet begynder at stige, og snart forsvinder soldaterne og den kaotiske scene under jer. Opslugt af snestormen. Sådan over stormen eller sådan? Ikke helt. Mod nord ser I det dunkle uvejr, der rykker faretruende tættere på. Vi skal nok flyve væk fra stormen i hvert fald. Ja. Jeg tror ikke, vi skal ikke ind i selve stormen. Pludselig bryder stillheden af et skarpt bip fra radioen. I ser på hinanden, Anselm tænder radioen, og så lyder en stemme fra højtaleren, kølig og myndig. Det er Oberst Ibergraf her, kommandør af Nytteborg. Jeg befaler jer at lande omgående. Jeg har kontaktet flyvestation Græsvær, og de har allerede sendt to jægerfly på vingerne. Land nu, eller bliv skudt ned. Stemmen er hård og ubarmhjertig, og ordene hænger truende i luften. Hvad kan vi gøre? Hvor skal vi flyve hen? Den korteste vej ud af Kurien er over Revnærenbjergene til Tritogon, men det er mod nord. Den vej kan vi ikke komme på grund af uvejret. Mod vest er der ikke andet end Rhinmarken. Mod syd ligger Beleriandskoven, og mod øst skal vi forbi hovedstaden Andra og ride stærkeste militæranlæg. Hvad skal vi gøre? Jeg tror, vores bedste chance er at tage mod øst. Lande flyet og finde en anden måde at komme videre på. Jeg tror ikke, jeg tør hen over Belerian. Det tør jeg godt. Det er bedre end bare at lande, og så fanger de os, og så bliver det endnu værre. Jeg forstår godt, hvad du mener, siger Anselm. Men Irene, vores eneste chance for at overleve er at komme til et andet land. Et sted, hvor vi kan slå os ned og bo. Vi kan ikke være på flugt resten af livet. Lad os fortsætte en times tid mod øst, så lander vi. Skal vi ikke prøve det? Jeg synes, vi skal prøve. Og så synes jeg, så må vi være klar på at lande og gemme os. Okay. Kan vi ikke flyve hen i nærheden af jernbanen, så? Jeg kan ikke engang se jernbanen. Det er den generelle retning, den vej. Ja, ja, ja. Det er en god idé, Irene. Jernbanen går hele vejen fra Kittadel i vest til Andra i øst. Jeg skal nok prøve at finde den. Spørgsmålet er bare, om jeg kan lande det her bedst. Er der faldskærm? Der må være nogen sted. Vi finder faldskærm. Vi går tilbage til passagerkabinen og leder. Sanse 10. Ja, ja. Alle jeres sanser er skærpet, og jeg finder hurtigt ud af, at der er faldskærme under alle sæderne. Åh, fint. Vi tager på. Jeg vil lige stige på jer. Skal vi springe ud af flyet? Det dør vi da af. Du har faldskærm på. Nu har du. Jeg hjælper hende med faldskærm på. 10 minutter senere lyder et bip fra radioen. Anselm slukker den straks og råber. Jeg har ikke humør til at tale med nogen. Så hører I pludselig maskingeværsskud. Flyv så hurtigt du kan. Og store projektiler flår huller i skroget, så vinden piber og suser gennem flyet. Fuld fart på. Ja, yeah, flyet er kommet. Nej, vi må hoppe nu så. Jeg tror, vi skal springe. Hvor er den faldskærm? Jeg hjælper ham en på. Netop som du har fået faldskærm på Anselm, lyder der et brag. Efterfuldt af en metallisk knæle, da flyets haleror bliver skudt af, og I begynder at styrte. Ud af døren. Flyet ryster voldsomt, mens I nærmest klatrer mod døren og kastes rundt som en fjer i stormen. Hver bevægelse er en anstrengelse, og I må trække jer sted fra sæde til sæde, helt frem til døren. Styrke 12. Ja, ja. Adrenalinen pumper i jeres hår, da I når frem til udgangen og kaster jer ud i den isnede luft. Nej! Stormen griber jer straks og river jer væk fra hinanden. I falder vivles rundt i mørket, ude af stand til at finde hinanden. Da I endelig trækker i faldskærmene snore, folder de sig ud med et hårdt ryk, og I vivler i glidende fart ned mod jorden. Okay, ja, ja, okay. Fysik 14. Ja, ja. Også mere med at holde øje med de andre. Til at begynde med ser du intet andet end sne, der vivler rundt i den mørke nat. Det er ikke til at se særlig meget. Men efter noget tid fanger dit blik en anden faldskærm foran. Kan man råbe til hinanden? Kan man høre hinanden? Du råber. Og selvom vinden næsten overdøver din stemme, kan du svagt høre hende. For det er dig, Irene, der hænger i faldskærmen foran. I når lige præcis at genkende hinanden, da du, Irene, pludselig hamrer ind i et stort vindue. Nej. For første sal af et bondehus og ruller ind på gulvet. Et øjeblik senere følger du efter Hanna. Jeg trækker benene til mig. Og ved benene oppe, svinger du ind gennem vinduet og ramler lige ind i Irene. Så I ligger sammenkryllet på det kolde gulv, rystende. Men i live. Jeg ligger stille og prøver at få vejret. Er du okay? Du fløj ind i vinduet. Nej, jeg har det virkelig. Jeg har ingen anelse om, om jeg har. Jeg ved heller ikke. Vi kigger rundt. Hvad er det for et hus, der er? Er nogen, der har hørt os? I befinder jer på første salen i et større bondehus. Vi er ude på landet. Rummet omkring jer er dunkelt oplyst af den svage måne gennem snestormen og de knuste vinduer. Men det går snart op for jer, at I er landet i et børneværelse. Der er legetøj
og der står to mindre senge. Shhh, ja. I bliver stille og lytter. Men der er ingen lyde. Intet tegn på liv. Men der er ikke nogen, der reagerer i huset? Der er ikke noget, der... Der er tydeligvis ingen reaktion på den larm, jeres ankomst forårsagede. Ser det beboet ud? Er der meget støvet? Det kunne jo have været et halvblodshus, og så er det blevet tømt for længst. Der ligger støv overalt. Huset har været forladt i lang tid. Måske flere måneder. Men altså, hvis der var nogen i huset, så havde de jo hørt, og så var de kommet drønende. Det havde de da. Det havde de da. Okay, vi samler lige vores ting, og så er jeg som spredt ud over det hele. Og så har vi jo undersøgt huset. Ja, det må vi gøre. I rejser jeg forsigtigt og forlader børneværelset for at undersøge resten af huset. På første sal finder I ud over børneværelset et kontor og et soveværelse. Overalt er der spor af et voldsomt slagsmål. Møblerne er væltet, og der er dybe ridser i gulvet og væggene. Pengeskabet på kontoret står åbent og er tømt. Åh oh, nej, og det er nogen, der er blevet taget. Så det har været halvblods? Ja, det må det næsten have været. Kan man se, hvad de hed, dem der boede her? Og hvad det var for nogen, måske? Det var familien Vissen. Storbønder med en pæn forretning. Storbønder, okay. Er der noget tøj, noget sådan almindeligt tøj? I soveværelset finder I en garderobe fyldt med praktisk og almindeligt tøj. Vil heller have noget almindeligt tøj på? Ja. Er der noget hat, som man går med som kvinde? Går man med tørklæde, hvis man er bonde? De mest almindelige hovedbeklædninger på landet i Kurien er stråhat og tørklæde. Okay, så har jeg tørklæde, for vi skal skjule vores skaldede hoveder. I tager noget ordentligt tøj på og nyder det varme stof mod huden, strømperne, undertøjet og den varme, det giver. Ja, okay. Herefter finder I trappen, der fører ned til stueetagen. Den fører direkte ned i en entré, der engang var pæn, med spejl, knærække og hattehylde, der nu alt er knust. Og da I træder ned i entréen, bliver I straks opmærksom på en sær og kraftig stank, som fylder rummet. Det er en gammel brændt lugt, som hænger tungt i luften og får jeres næser til at rynke. Nå, det kan da være, at der har været brød i ovnen, da de blev taget. Ja, det kan være. I køkkenet. I bevæger jer langsomt gennem huset og finder vej til køkkenet. Men så snart I træder ind, stivner I begge og bliver ramt af en bølge af afsky og rædsel. Foran jer, rundt om køkkenbordet, sidder fire forkullede lig, fastspændt til stolene med læderremme. Ej. Der er to voksne og to børn, og deres kroppe er grotesk forvredet i en forkullet sidste krampetrækning. Nej. Der sidder kabler fastgjort til deres kroppe. Kabler, som tydeligvis har ført en dødbringende strøm gennem dem, og I kan se de smerteforvredende udtryk i deres forkullede ansigter. Hej. Ej. Bare blevet svitset. Nej. Ej, hvor er det forfærdeligt. Nej. Og de er helt kulsorte, de er bare blevet helt til kul. Selvom det er længe siden det er sket, hænger stanken af brændt kød og elektrisk svidning tungt i luften, og I må kæmpe for ikke at kaste op. Nej, jeg kan ikke gå ud og se på det der. Jeg tager hold over under Mirene. Og der er seriøst, de ledningerne også, kablerne sidder også til børnene. Der går også kabler til børnenes små kroppe. Var det fuldstændig. På køkkenvæggen har nogen skrevet, dø halvblod med store blodrøde bogstaver. Det er et grusomt sceneri, og hver eneste detalje fra de forkullede kroppe til den uhyggelige besked på væggen, skaber et billede af ren ondskab. Jeg hader de nemme svin. Det gør jeg også, Rene. Det gør jeg også. Nu handler det bare om at komme væk og rippe alt, hvad der er i det her hus. Er der noget mad, der er værd til mad? Er der nogle dåser? Er der noget... Selvom det er svært at ryste billedet af de forkullede kroppe fra jer, vender I blikket bort fra det rædselsvækkende syn og begynder at lede efter noget at spise. I åbner skaber og skuffer i køkkenet og finder hurtigt ud af, at alt, hvad der engang har været frisk, nu er blevet tørt og uspiseligt. Brødet er hårdt som sten, frugten er skrumpet ind til næsten ingenting, og grøntsagerne er for længst blevet til noget, der ligner brav. Men I giver ikke op. I roder videre og finder til sidst flere dåser med mad, som heldigvis stadig er intakte. Der er dåser med bønner, kød og nogle med grøntsager. I finder også flasker med drikkevarer, som ser ud til at være i god stand, selvom de har stået der længe. Okay, fint. Er der rygsæk? Er der tasker? Kan man fylde en rygsæk med en dåse mad? I undersøger hele huset grundigt. Roder gennem værelserne, åbner skaber og skuffer. Men på toilettet finder I farmika, og i bryggersædet finder I tasker og rygsække, og der er også et fælgrej, knive, lommelygter, samt et par dåser med brændstof til en spritbrænder. Er I færdige med at undersøge huset, går I udenfor for at se, om der er noget derude, der kan hjælpe jer videre. Det er mørkt, og stormen raser stadig udenfor. Men bag laden finder I en bil. Der er en bil? Der står også en lastbil. En lastbil? Og mens I søger rundt i garagen, hører I pludselig en fjern lyd, der fanger jeres opmærksomhed. En klokke, der ringer insisterende. Hvad er det for noget? Er det en alarm, eller noget? Er det en telefon? I standser op og lytter intenst. Lyden er velkendt, men det tager jeg et øjeblik at placere den. Og så går det op for jer, hvad det er. Det er lyden af en bum, der går ned ved en togovergang. Hå? Vi er tæt på toget, vi er tæt på toget. Skal vi skynde os ind til toget, så? Ja, jeg synes heller, vi skal tage toget. En lastbil? En lastbil, vi bliver stoppet i den lastbil. Vi har pakket nogle tasker, rygsække, så fornuftigt vi overhovedet kan, med mad
og udbytte og alt, hvad der er muligt. Ja, og taget fornuftigt tøj på, ikke? Og pelsfrakker og pelshuer, så kan man ikke se, hvor afpillet vi er. Det er også bare fint. Okay, men hvis det ikke er et godstog, så springer vi altså over, så må vi hellere tage chancen med lastbil, ikke? Jo, jeg er helt sikker. Hvis det ikke er et godstog, hvis det er personale, det skal vi ikke. Vi skal ikke ind i et passagertog. Ja. Vi trækker pelsfrakkerne tættere omkring jer og træsker gennem sneen, godt pakket ind i støvler og pelshuer. Vinden bider stadig, og snestormen gør det næsten umuligt at se mere end et par meter foran jer. Togets bulden bliver fartøjet højere, og pludselig dukker toget op ud af sneen, og I bliver blæst bagud af den kraftige vind, som følger i kølvandet af det tunge tog, der suser forbi jer, kun en halv meter fra jeres ansigter. Hold da, jeg må hurtigt køre det. Det buller afsted med en øredøvende larm, men det kører ikke hurtigere end omkring 30-40 km i timen. Kan man på nogen måde se, hvor det skal hen? Der er ingen tegn på, hvor toget skal hen, og hvis der står noget på vognene, så har I ingen chance for at læse det i den haste passer forbi. Men I bemærker retningen. Toget kører mod øst. Kan man løbe med op på siden og så prøve at hoppe ombord? Det må vi prøve. Du tror godt, I kan sætte et løb og gribe fat i en af vognene. Det vanskelige bliver at trække sig op, medmindre I vælger en af de åbne godsvogne. Her vil det jo tvivlsomt være lettere at komme. Ja, det er også meget koldt, ikke? Og også svært at kravle, fordi det skal man passe på. De lukkede godsvogne er aflukket med tunge skydedøre. Og man bliver nødt til at holde sig fast i jerngrebet med den ene hånd, mens man åbner døren med den anden. Vi skal ind i godsvognen. Ja. I udveksler et hurtigt blik, og uden at sige et ord, beslutter I jer for at tage chancen og løber langs togstammen. Jeg støvler pløjer gennem den tunge sne, og I kæmper for at holde tempoet oppe, mens I hele tiden holder øje med togvognene, der suser på forbi jer. Fysik 15. Ja. Endelig ser I den første lukkede godsvogn drøne forbi. Og så prøver vi at springe. Med hjertet hamrende i brystet, sætter I af og springer op mod vognen. I griber efter jerngrebet med skydedøren på siden af godsvognen med begge hænder, men kulden gør det svært at holde fast, og I skal bruge al jeres styrke på at trække op på trinpladen. Styrke 8. Ikke sikker på, at det her kommer til at lykkes med mig. Oj, den 6. Nej. Irene, du får ordentligt fat, men så ser du, at Hanna hele tiden glider af. Kan jeg hjælpe? Rækker ud efter hende og forsøger at trække hende op. Styrke 12. Ja, det var godt. Med en sidste kraftanstrengelse lykkedes det dig at trække Hanna op, så hun får et fast greb i jernstangen. Så går vi i privat. Hold da kæft. Jeg har én kraft tilbage, og så er det det. Okay, jeg har mere. Ja. Fordi jeg kan trække fra... Jeg har en, jeg har trukket to. Alt fra helbred, og jeg har trukket alt fra cykel. Det er min snille, der simpelthen... 6 har 1, 2. Hæmmer mig. Jeg har 3 fokus tilbage. Plus 2 cykonyl og 2 stikolin. Det er det, jeg så har. Jeg har 7 fokus tilbage. Jeg har 2 kraft tilbage, men that's it. Jeg har brugt alt farmaka. Og jeg har brugt alt i de andre... Jeg har 2 udbytter. Ja, udbytter har jeg masser af. Det giver omhul, men det giver ikke nogen plusser. Nej, men jeg har 7 fokus det tilbage, det så måske skal du bare lade mig stunte den. Og så, jo, men snille, når vi kaster snille, så skal jeg også klare den. Du kan ikke snille for mig. Nej, men det bruger du så bare til sidst. Så prøver jeg at åbne døren først. Nå, ja. Men når vi skal snille hen over brædder og sådan noget, og det er meget glat, så skal jeg klare den. Ja. Hvad kan du tage? Kan du kun fokus med én ting? Du kan ikke trække noget over? Jeg kan kun fokus med én ting. Og det er kraft. Det er kraft. Jeg kan overføre fra de andre, men som jeg har sagt, så er jeg helt brugt i de andre. Altså, det er kun liv, men den kan jeg ikke trække fra, ikke? Ja. Så jeg har 2 kraft tilbage, that's it. Men sagde du, du kan overføre? Kan du overføre fra psyke eller helbred? Men jeg har helbred? Brugt alt. Ja, men jeg har. Nå, okay, hvis du har farmaka, så kan jeg booste lidt op på det. Ja, men jeg har psykonyl og stegolin. Jamen det, jeg kan overføre fra begge ting. Fint. Så får du bare 2 af dem. En af hver. Jeg tager bare en af hver. Vinden og sneen flår i jer, mens I hænger der på siden af godsvognen. Skal jeg sidde og klatre der? Det er ikke så fedt. Nu gælder det om at få skydedøren åbnet, så I kan komme indenfor i ly for storm. Må der er nogle vinduer oppe ovenpå, sådan, så man kan komme ned oppefra? Jeg tror ikke på en godsvogn. Hvorfor skulle der være vinduer i den? Det ser ikke ud til, at skydedøren er låst, men den skal normalt åbnes med 2 hænder. Og det er ikke muligt, når man samtidig skal holde sig fast. Så du griber ud efter dørgrebet med den ene hånd, og så trækker du af alle kræfter. Styrke 17. 13. Så skal du bare... Nej, jeg skal stadig bruge 2, men altså, jeg har 2, Så gør det. Så sådan bliver det. Den sidder godt fast, og du er trykket godt til. Men da du giver det sidste ryg, går den pludselig op, og dørgrebet fejrer forbi jer, så I må svinge udenom, for ikke at blive slået af 2 vogn. Snille 5. 15. Ja, 16. Endelig kommer I ind i godsvognen, men det med sådan en kraft, at I vælter rundt ind i gulvet. Hurtigt trækker I døren i efter jer, mens den gamle lugt fra træ og tekstiler fylder jeres næse på. Okay, vi er inde i en vogn nu. Altså, de opdager jo nok, hvis de inspicerer den, men lige nu er der stormen, og jeg tror, vi når langt med det her tog. Godsvognen er fyldt med trækasser og sække, stablet op langs væggen og på gulvet. Kan vi se, hvor det skal hen? Står det på kassen? Kasserne er forsynet med transportsedler, men de er udfyldt på fremmed sprog. Flere af dem endda med fremmede bogstaver. Men måske kan I alligevel få noget ud af dem. Kultur 12.
tøj? Ej, hvor det gnider. Hvad står der? Efter et øjebliks undersøgelse konstaterer I, at alt her i godsvognen skal til byen Telakbar i Noxus. Telakbar? Hvor ligger den? Ingen anelse. Kultur 16. Nej. Ingen anelse. Ingen anelse. I ved naturligvis godt, at Noxus er et andet land, men byens navn ser jeg ikke rigtig noget. Det er uden for Kurien. Det er bare noget andet end Kurien. Det må være godt. Er det sådan, at man kan gemme sig måske i en kasse, hvis det skulle være? Er der kasser, der er store nok? Kasserne er store nok til, at der kan være et menneske i dem. Og det er oven i købet med rimelig god plads. Lad os kigge, hvad der er. Nysgerrige og forsigtige åbner I hver en kasse. Og inde i dem finder I bløde, hvide pelse, omhyggeligt pakket og lagt i lag. Det er ulvepelse fra den hvide ulv, og det skinner næsten svagt som månelyset i mørket. Ej, de er rigtig mange penge værd. Står der også på, hvor de kommer fra? Jo, nordfra. Et enkelt kig på transportsedlerne afslører, at de er sendt fra hovedstaden Sanger og skal til et monopatisk munkekloster i Telakbar i Noxus. Sanger. Det er nogle fede navne. Det er fint navne. Fordelen ved, at alt skal til det samme sted, er, at der kommer ikke nogen ind og sorterer noget på noget tidspunkt. Jeg tror bare, at hele vognen bliver shippet det samme sted hen. Altså, de bliver alle sammen sendt ned til Telakbar, så vi kan være heldige, at der ikke er nogen, der kigger i vognen, før den er dernede. Helvede den med pelsen i. Pelsen er jo ret lig i, kan man sige. Så fordeler vi pelsen i to kasser og lægger os på dem. Det vil også passe meget, meget smart, faktisk. Ja. Men hele pointen er, at hvis vi vælger at gemme os i kasse, skal vi også sørge for, at der er nogle udluftningshuller, så vi kan trække vejret og sådan noget. Så vi skal lige prippe det. For altså, der er langt til Telakbar. Ja. Og så prøver vi at lave nogle huller. I tager jeres knive frem og laver diskrete luftholder i kasserne, så I kan få ild, uden at hullerne bliver alt for synlige. Teknologi 9. Ja, lige på. Det kræver lidt kræfter, men med en fælles indsats får I gjort arbejdet. Herefter fordeler I pelsene i kasserne, så de danner en blød og beskyttende red. Men så er I også udmattet. Jeres krop er træt efter dagens strabasser, og I mærker, hvordan trætheden trækker jer ned mod søvnen. En af os skal jo holde os vågne. Vi kan ikke sove begge to samtidig, så... Nej, det går ikke. Imens må vi kravle ned i kassen, så. Ja, vi kan kun sove i kasserne. Vi må op i kassen, før vi kan sove. Så kravler I ned i kasserne, trækker lågene på plads og lader mørket omslutte jer. Men vi tager et par pelse med ned, ikke? Det er bare så dejligt. De bløde skind former sig omkring jeres kroppe. Mm. Og selvom I er en ukendt farlig situation, giver den blide bevægelse for togets kørsel jer en følelse af tryghed. Snart begynder jeres øjne at falde i, og inden længe overgiver jer til søvnen, vugget af togets monotone rumlen gennem natten. Du bist so zauberhaft, was ich seit vielen Tagen dir schon sagen möchte, das sagt sich halt in Prosa schlecht. Doch alles, was ich dir und mir so lang verspielt, das sagt sich leicht heut mit Musik, drum sing ich, du bist so zauberhaft, du bist mein Glück. I vågner langsomt op i den varme seng, omgivet af det bløde lys, der strømmer ind gennem vinduet. Oh. Ved fodenden ligger katten og spinder. Dens blide lyde er beroligende. Oh. I kan høre gamle tale lavt med en eller anden ude i køkkenet, og duften af friskbagte pandekager finder sin vej til jeres næsebord. Pandekager. Ej, jeg har savnet, hvad jeg er. Ej, det har jeg godt nok også. Hører I gamle kalde ud fra køkkenet? Nej, vi kommer nu. Jamen så, lad os få nogle pandekager. I rejser jer fra sengen, og efter at klæde jer på, går I ud i køkkenet. Godmorgen, piger. Godmorgen, ja. Der er lyst og hyggeligt i køkkenet, med vinduerne, der lader sollyset strømme uhindret ind. Duften af pandekager overvældende, og det sætter straks jeres mave i gang med at klore. Gårdens rare lyde blander sig med tonerne fra lille drøm, der summer som en lille susende prik over bordet, og trods den idylliske hygge, kan I mærke en underliggende alvorlig stemning, som om gamle og lille drøm lige har talt om noget ubehageligt. Lille drøm, du er her. Er du her? Med? Vi var så bange for, at du ikke var med på flyet. Det krævede meget energi at gøre det, jeg måtte gøre. Ja, men du gjorde det. Jeg ved ikke, hvad du gjorde, men du hjalp os. At det lykkedes. Det var det vigtigste. Jeg havde næsten ingen kræfter til at komme med, men så begyndte jeg at synge. Det gav mig energi, og jeg skyndte mig tilbage til de tyvjørterne. Men du forlader os ikke, vel? Du kommer nu tilbage. Lille drøm har vigtige ting at gøre nu, og kan ikke blive hos jer mere, siger gamle. Gamle har ret. Jeg skal videre nu. Nej. Jamen, hvad med vores drømme? Men vi er heller ikke helt frie nu. Der er så meget farligt på vejen, lille drøm. Ja.
Vi er jo slet ikke kommet ud af kurven endnu, hvis de fanger ikke. Os. Vi har alle tre vigtige opgaver at fuldføre nu. Jeg skal til at sige og fortælle hende om forræderien, og I skal ud af kurven og finde friheden. Men ser vi dig igen så? Vi ser dig vel på et eller andet tidspunkt. Lille drøm summer lidt før den svarer. Jeg bor jo i indgangen til drømmenes haller. Kan vi komme på besøg der engang? Ja, kan vi komme på besøg der? En gang i fremtiden? Det er ikke noget, vi bare lige kan. Jeg kan heller ikke bare lige komme ud af en lejr. Det er ikke det, jeg mener. Hvis vi vil besøge drømmens haller, er der en række ting, vi skal gøre først. Ja, hvad er det? Hvad skal vi så gøre? Det kræver først og fremmest, at I bliver heksen af Sile. Kan man ikke komme ind i drømmens hal ellers? Det er kun heksen af Sile, der lukkes ind i drømmens by. Og man skal til drømmens by for at komme til drømmens hal. Okay, man kan jo sagtens være en god heks, hvis... Kan man ikke det? Vi kan godt lide heksen. Lige gamle. Gamle står ved komfuret og vender til sidste pandekær. Kom nu, piger, og sæt jer. Jamen, vi spiser pandekær. Ej, det er dejligt. Lille drømmer fortalte mig, hvad jeg har gjort for den, siger hun kærligt med et smil, men også med en del beundring. Det var meget vigtigt, at lille drøm kom fri. Gamle får et alvorligt blik. Jeg er stort forræderi i gang, men det er ikke noget, I skal bekymre jer om. De har ikke noget med jer at gøre. I øvrigt, siger lille drøm. Så skal jeg nok besøge, når jeg ellers er fri herop. Nå, okay. I spiser lidt i stilhed. Pandekærne er fyldt med sødme, men I kan ikke helt ryste følelsen af jer, at der er et eller andet galt. Men jeg synes, det lyder ellers meget spændende. Hvordan bliver man overhovedet hæk? Ja, hvad gør man? Du siger, man skal gøre ting. Vi skal først opnå den viden, der gør det muligt for jer at indgå en pagt med Sile. Først da kan hun pålægge jer en heksning. Skal man læse bøger? Eller gå på universitetet? Det er altid godt at læse bøger, men I behøver ikke gå i skole. Hvordan lærer man det så? Det bedste er at finde en, der selv er heks af Sile. Så kan det være jeres heksemester, der kan lære jer alt, hvad I skal vide. Men kan der være sådan en i til der tæller? Der er hekse overalt. Også i tænderbarn. For Sile også. Nu er det nok snak om hekse, siger gamle og tager de tomme tallerkener bort. Jeg vil bare, vi kunne blive her hele tiden. Ja. Nej, det vil ikke være godt, siger lille drøm. Det bedste, I kan gøre for os og jer selv er, at være i jeres verden, når I vågne, og i vores, når I sover, siger gamle. Ja. Men I skal have et bedre liv. Ja, ja, ja. Det tror jeg på nu. Hvad ved du, hvad der sker med de to andre, vi fulgtes med? Er de blevet taget? Ingen kender til deres skæb. Jeg håber, de klarer det. I samme øjeblik kan I høre hestene videre og sne grinske udenfor. De kommer helt hen til køkkenvinduet og trykker mulerne op mod huderne. Kommer nu, vi kommer. Jeg fik slet ikke sagt, at sne og hvide har noget, de gerne vil vise jer. Men skal vi sige farvel til lille drøm nu? Jeg må skynde mig afsted, så jeg kan nu være ude af sin lille tid. Så vi kan sige farvel lige nu, og så håber vi ses snart. Vi siger farvel nu, og tak for alt, hvad I har gjort for mig. Selv tak. Vores bedste ven, det er dig. Jeg vil aldrig glemme jer, og hvis I skulle komme til drømmens by, er I altid velkommen. Farvel. Vi ses. Se nu at komme afsted med jer, siger gamle. Sne og hvide venter. Så sætter hun sig ned, mens lille drøm svæver tilbage hen over bordet, som om de lige skal have en samtale færdig. Men på det tidspunkt har I bemærket hvide og sne, der følger jer langs husvæggen og kigger ind til jer ved hver eneste vindue, de passerer på vejen, indtil I når døren ud og rykker sig. Og i det øjeblik, I træder udenfor, kommer de helt hen til jer og nusser jer med deres bløde mul. Åh, vores fine heste. Det er jeg savnet. Du er så fin. Skal vi? Ja. I går over i stallen og sadler hesten, og så snart jeg satte jer på ryggen af dem, sætter de kraftige dyr i galop. Men i stedet for at følge grusvejen, drejer de denne gang af og rider i den modsatte retning, så vidt I kan se, at det er den hurtigste vej til de blå bjerge. Hvad var der med de der bjerge? Men vi skulle vende om, når vi kom til de blå bjerge. Vi måtte ikke gå forbi de blå bjerge eller op i dem. Jeg tror, vi skulle bare vende om, når vi kom til dem. Okay. Hestene har en klar fornemmelse af, hvor de skal hen, og I kan mærke en utålmodighed i deres bevægelser. Det er som om, de har travlt med at nå frem til noget vigtigt. Om de bestemmer sig, holder vi fast. Så vi rider videre og forsvinder gamle skov hurtigt bag jer, og landskabet begynder at ændre sig. De velkendte marker og træer forsvinder, og foran jer rejser de blå bjerge sig. Men det er ikke almindelige bjerge. De blå bjerge består af en blå stenkrystal, der er let gennemsigtig og stråler i alle blå nuancer. Krystallerne reflekterer solens stråler på en måde, der får bjergene til at skinne som safir.
Lyset danser gennem dem, og hver bevægelse af hestene ændrer bjergenes udtryk, som om de ændrer farve fra lysende turkis til dyb indigo, alt efter, hvordan I ser på dem. Skæret af det blå lys falder ned over jer hestene, og det føles næsten som at ride gennem en drøm, hvor alt er fyldt med en fortryllet ro og skønhed. Det er helt magisk at se på. Nu sætter hestene farten lidt op. Vi skal ikke op i bjergene. Vi må ikke krydde forbi bjergene. Videre snebrinske beroligende, mens deres skridt bringer jer ind mellem bjergenes rødder, der virker både dragende og majestætiske. Ja, okay, vi kan godt ride hen til bjergene, vi skal ikke forbi dem. Nej. Snart efter standser de ved et azurblåt flodløb, hvor der vokser træer med blå blade, som blaffer blidt i vind. Flodens vand kommer rislende ned fra bjergene og klinger lidt, som om også det var lavet af krystal. Hestene er lidt urolige, men så brinsker de højt i kor, så det runder op i bjergene. Kender I på nogen, eller? Jo, kender jeg godt. Og så pludselig lyder en brinsken til svar, at det kommer oppefra. Oppefra? I kigger op og ser en stor og majestætisk bevæget hest, der kredser i cirkler over jeres hoved. Hans pels er skinnende hvid, næsten som sneen under solen, og dens vinger er prydet med fjer, der skifter mellem blå og hvide nuancer. Øjnene er dybe og intelligente, som om den kan se lige igennem jer, og den udstråler en aura af styrke og visdom. Hvor er det vildt! Den flyver! Det kan flyve det hest! Den lander elegant foran dig, og sne og hvide skynder sig hen til den på hilse. Vi ser ud til at kende hinanden godt, og for et øjeblik er der gensidig glæde mellem de tre heste. De viser os alle hyggeligt. Det er han smuk. Dernede er det let at se, hvor meget større den bevingede hest er. Dens kraftige bygning og enorme vinger får de andre to til at se små ud ved den side. Efter at have hilst på videre sne, vender den bevingede hest sin opmærksomhed mod jeres skål. Den hilser på jer med et blidt skub ved munen. Så nikker den med hovedet og vrinsker lidt, som for at give et tegn på, at I skal klatre op på dens ryg. Vil du flyve med os? Jamen, okay, men så... Du tager, så tager jeg også. Ja, jeg tager godt. Ja. Vi hopper op. Videre sne hjælper jer med at komme op, og det kræver en lidt anstrengelse. Men til sidst sidder I begge på den majestætiske bevingede hests ryg. I mærker den råstyrke, der gunger under jer, da den sætter i galop, og det føles, som om jorden selv ryster under den sving. Ja. Pludselig står den de enorme vinger ud, og med et enkelt kraftfuldt vingeslag løfter den sig fra jorden og stiger hurtigt op efter. Det giver et sus i maven, og I kan mærke, hvordan det kilder, da I flyver højere og højere op mod himlen, næsten lige så højt som de øverste takker på de blå bjerge. Det kilder. Okay, det er lidt uhyggeligt. Sind 11 eller mest en syge. Ja, masser. Heroppe breder den vingerne helt ud og begynder bare at svæve roligt på luftstrømmene. Der er langt ned. Herfra har I et vidunderligt overblik over hele dalen. Ej, hvor er det smukt. De tusind stjerners dal udfolder sig under jer, omringet af de blå bjerge, der blinker som safir i solen. Går som en ring hele vejen rundt? No. Ej, okay. I kan se alt tydeligt. Dernede ligger æblelunden, hvor træerne buner med skinnende røde frugter. Der er nødbakken, hvor gyldne nødder ligger spredt ud over græsset. Og der grusvejen, der snor sig som en grå streg gennem landskabet. Ej, der er vores hus. Gamle skår ser lille og hyggelig ud, med dens urtehaver fyldt med grønne planter og farverige blomster. Og længere borte kan I se Drømmetårsøen, der udfylder et hul mellem bjergene. Den strækker sig langt bort bag den anden side af dagens grænse. Ej, hvor er det smukt. Ej, hvor er det vildt. Og vi flyver fra en hest, altså. Det er helt vildt. Men så pludselig falder en skygge over jer. Den bevingede hest vrinsker desperat, og dens vinger bliver usikre. I mærker panikken gribe jer, da hesten falder, og I mister balancen. Med et voldsomt ryg bliver I kastet af dens ryg, og I mærker det kolde suge i maven, da I begynder at falde. Alt sker så hurtigt. Vinden vivler omkring jer og trækker i jeres tøj og hår, da I styrter mod afgrunden. Du har lyttet til LEF-podcasten Frihedens Linker. Jeg hedder Jakob Octavius Jarlskov, og jeg producerer levende historier sammen med mine dygtige spillere og uundværlige sponsorer. Jeg har brug for din hjælp, så hvis du vil være med til at sikre flere LEF-podcast-produktioner, så bliv sponsor på patreon.com og følg med i, hvad som foregår bag kulissen. Du kan også støtte os ved at like og dele os og tale om LEF-podcast, for du er vores bedste ambassadør. Find mere på lefnet.dk.